I dag skal vi på gravjagt. Se om der er nogle ræve eller mårhunde i graven. Det er godt nok en rigtig fin vejr, men ja. Vi ser, om der ikke er nogen hjemme. Knækkebræk. Indtil nu har vi været rundt til nogle forskellige grave, hvor der ikke har været noget hjemme i. Det er en større naturkompleks, hunden går ned i. Her går lige en hen og lytter, om de kan høre om den geffer. Det lyder til på hunden, at den har næsten fået skubbet dyret ud. Men den bliver ved med at halse lige samme sted. Det viser så, at der er en gang lige inde hullet, og der sidder de så inde. Vi beslutter os for at grave. Der er taget flere mårhunde i den her kompleks. Vi får gravet hunden ud, men vi finder faktisk aldrig ud af, hvad det var, der var dernede. Her er vi kommet til en ny grav, hvor hunden markerer på. Her ses skuddet fra shotcamet.
Det var en rigtig flot hanræv, der var i graven. Nu er vi kommet en ny sted hen. Ejeren af den her kunstgrav ringede og spurgte, om vi ville komme forbi. Hans egen hund havde markeret. Den herovre. Ja. Ligesom om hunden ikke rigtig kan komme ind i kunstgraven. Og den her måde, kunstgraven er lavet på, er med sådan nogle plastiktønder, hvor lågene stikker op over. Det er faktisk ret effektivt og nem at komme ned i, hvis der er noget, der ikke kan komme ud. Den blev sat ned i den ene af kedlerne, og lige med det samme halser den. Nu kommer der en situation, hvor man virkelig skal passe på hunden. Kunne jeg have den hund væk, mand? Ja, no shit. Hold da, okay. Der var noget i. Det må være stoppet dammen, så det kan være. Her ses skuddet fra shotgamen. Det her var også en rigtig stor og flot hanræv, der var i den grav.
Tak fordi du så med. Tryk på abonnement, så følger du kanalen.